Hugo og julemanden, de er godt i gang med at gøre sig klar. Og Skylia, hun hader jul, så hun beslutter sig for at tage julemanden til fange. Så nu er det op til os, sammen med Hugo, at hjælpe med at befri julemanden. Ej, og Skylia, hvordan kunne du? Hvor er ikke der julemanden? Bare rolig, julemand. Jeg kommer og redder dig. Spillet starter op, og der er en intro her, der var cirka 2 minutter, så hvis du ikke gider se den, så klik videre. Hugo redder julen, det er udgivet i 98 af ITE Media. Julen nærmer sig. Hugo og jeg var på vej hjem til min gård med alle tingene til juleforberedelserne. Vi glædede os til at komme hjem og komme i gang. Men så nemt skulle det ikke gå. Den onde heks Afskylia var fast besluttet på at ødelægge julen. Hun var umulig at slippe for. Heldigvis skete der ikke noget med Hugo. Men jeg blev taget til fange. Nu er det op til dig og Hugo at befri mig og redde julen ved at skabe så meget julestemning i Afskyelige Slot, at hun flygter. Så skal vi til gang. Vi skal have Vindebroen ned. Hvis vi kaster nok snebolde ind i øjnene på kraniet, åbner den. Ind i øjnene. Nå, men det er den første opgave med møder her. Der skal man lige kaste par bolde ind i øjnene, og så åbne Vindebroen. Der er nogen, der har åbnet Vindebroen. Hvem kan det mon være? Mig. Nå, men det kan bestemt ikke spolere min plan om at forhindre julen. Afskyld her, hun er allerede utilfreds. Men lad os gå videre ind i gården her og se. Hugo redder julen, det er sådan en rigtig klassisk 90'er juleklænderspil. Der er en opgave hver dag i december, vi skal løse. Få alle gaverne fra transportbåndet til at passe i julemandens kane. Brug højre knap til at dreje gaverne. Her skal vi for eksempel spille Tetris med julegaverne. Det tog mig faktisk lidt længere tid, end jeg umiddelbart lige havde regnet med mig nok at indrømme. Men kom der igennem til sidst. Sådan. Gør du bare kagen klar, Hugo. Julemanden slipper skam ikke ud, så sandt mit navn er Afskylia. Ja, du bliver overrasket. Bare vent, jeg kommer efter dig. Ja, ser du bare sur ud. Nå, lad os prøve ind i stallen og se, hvad der sker. Dyrene er blevet forhekset af at stå i Afskyljas stald. Prik på dyrene og gentag den rigtige rækkefølge. Det tog så lang tid at forhekse dyrene. Hvem kan det mon være, der går og laver orden på mit slot? Juhu! Lad os pynte op. Man kan pynte op til jul de forskellige steder rundt på slottet for rigtigt at sprede lidt juleglæde og irritere hende og skylde lidt med. Der er blandt andet lidt girlander og nissehuer og julekugler og det hele. Nu skal vi rydde op i gaverne. De tunge gaver skal være nederst, og de lette gaver skal være øverst. Ellers går de bare i stykker. Det er en opgave lige for mig. Det er jeg god til sådan her. Ej, det var faktisk en relativt nem opgave, det her. Der er nogen, der har ryddet op og taget nøglen til køkkenet, til maskinrummet og soveværelse. Jeg skal nok finde den skyldige. Ja, hun bliver mere og mere irriteret, hende er skyldige. Jo flere opgaver man løser hver dag. Hun suger. Nisserne er rigtig kommet i julestemning. Sørg for, at de ikke støder ind i noget. Og samle risengrøden op undervejs.
styrer nisserne med piletasterne. Så det her, det er simpelthen en... ja, det er jo en form for snake. Nogle af jer, der kan huske det gamle snake fra de gamle Nokia-telefoner. Det er simpelthen bare at samle risengrøden op, og så bliver kæden længere og længere efterhånden. Hjælp dirigentnissen med at få nisserne til at synge rent. Træk dem i skægget, for at de skal synge dybere, og hiv dem i deres huer, for at de skal synge lysere. Det er sjovt, den opgave her, den kunne jeg bare ikke finde ud af. Lige uanset hvad jeg gjorde, så ville det bare ikke lykkes. Altså, jeg forstår godt, hvad han siger, at man skal ligesom ramme den tone, der bliver lagt for, men... Ja, det lykkes mig ikke. Det må nok indrømme. Og når man så gør det forkert, så bliver ham gammel nisse, for han bliver skidesur jo. Nå, vi må hellere prøve en anden inden op. Han er oppe ude gennem skærmen. Du ser nissemanden her, det er lige mig. Hvor svært kan det være? En afskyelig kære snemand i min gård! Hvad bilder de nisser sig dog ind? Lad os prøve nøglen i døren. Så er vi kommet ind i soveværelset. Der er et puslespil, vi skal løse her. Hov, billedet ser jo helt forkert ud. Det må vi hellere ordne. Sådan galt. Julepynt, julepynt, med julepynt. Lad os pynte op. Skal vi gå ned til julemanden og høre historie? Det var da en god idé. Det er det, vi gør. Hvis du vil høre julemandens historie her fra Hukkerede Julen, så har jeg uploadet den separat. Den varer cirka 5 minutter. Lad os prøve nøglen i døren. Lad os prøve nøglen i døren. Nu hvor dufter så godt af julekager, må vi hellere sprede den dejlige duft til hele slottet. Så er der et lille spil her, hvor man skal få duften rundt. Det rigtige sted i røren her. Det er lidt ligesom Pipe Mania. Nu skal vi bage. Så kan det lade om at huske opskriften, og så få de rigtige ingredienser ned i gryden her. Julekager. Puh, her var stinker af jul. Så skal du prøve at lugte min fis. Der må være nogen, der bærer nogle frygtelige julekager. Nu skal vi hjælpe nissen med at lave gaver. Sæt den gave sammen, som nissen peger på. Resten må du selv finde ud af. Så skal der laves lidt julegaver til børnene. Og her er det egentlig bare at sætte de tre kropsdele rigtig sammen. Så der er egentlig ikke så meget i det. Sikke en masse pakker, de laver. Tror de måske, at der bliver nogen jul i år? Lad os prøve nøglen i døren. Når man kommer op på loftet, så skal man lige slå edderkoppen i 4 på stribe, før man får lov at komme forbi ham. Husk, hvad musene gerne vil have at spise, og giv det så til dem. Hvem går derover for kæler, de dumme mus? Lad os prøve nøglen i døren. Så er der igen sådan et Pipe Mania-lignende spil, hvor man skal sørge for, at saften den, kommer ned i kopperne ved at rotere på rørene, så puslespillet ligesom går op. Er der nogen, der har været i mit laboratorium og bruge mine instrumenter til at lave saftevand med? Ja, man bliver jo tørstig, skal han have drikket en gang imellem, ikke? Lad os pynte op. Når man så kommer op i tårnet, så er det faktisk ved at være slut. Man kan lige se nissehuen på kraven der, og så skal man faktisk til at spille sidste spil, hvor man skal ramme skydeskiverne med 3 snebolde. Så er det nu, hvis det skal nå at blive jul. Vi skal ramme de 3 skydeskiver i det andet tårn, så julemanden bliver befriet. Men pas på Afskylia, for hun er rasende.
Så lykkes det. Afskyldig, hun fik nok og har forladt slottet. Yes. Jamen, se dog der. Der var nu også ved at blive lidt kedeligt hernede. Hej, Hugo. Så klarede du den alligevel. Hold da op. Her er jo lige så kedeligt som kælderen, hvor jeg kommer fra. Det må der gøres noget ved. Ho, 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 ho. Nej, nej, nej! Jul mig her og jul mig der. Den sidste forbandelse er ikke kastet i denne sag. Hvad? Tusind tak for hjælpen, Hugo. Nu fik du igen reddet julen. Farvel, julemanden, og glædelig jul. Vi ses til næste år. Igen vil jeg gerne sige tusind tak, fordi I så med. Og hvis I synes, at du videoen, så giv gerne et like og overvej at abonnere eller subscribe her på kanalen. Hvis I har lyst til at se nogle flere julevideoer med nogle gamle danske PC-spil, så klik her på... det lille firkantede videobillede, så kan I komme til at se nogle flere. Tusind tak.